Vi skal til OL, fordi OL er verdens største begivenhed. Vi har nogle af verdens allerbedste løsninger. Forestil jer, at de her lavet af affaldsplastik, og vi bruger 5.000 af dem til at lave OL-pavillonen. Japan er bare verdens tredje største økonomi, og derfor er det et vigtigt marked for Danmark at være på. Man kigger til Japan for at finde fremtidens nye løsninger, og derfor skal vi selvfølgelig tage vores løsninger med til Japan. Jeg tror efterhånden, det står klart for alle, at bæredygtighed, klima er bare en af vores allerstørste udfordringer i verdenssamfundet. Vi bliver simpelthen nødt til at gøre noget ved det. Vi bliver nødt til i alt, hvad vi laver, at vise, hvordan vi kan være med til at skabe en bedre verden. Og det her det er bare et projekt, hvor man både tænker det ikke kommercielt, men også viser i en til en, hvordan man kan gøre nogle ting. Det er meget, meget sympatisk. Vi vil også rigtig gerne vise, at Danmark er et foregangsland inden for cirkulær økonomi, og det har vi gjort ved at lave en stål af affaldsplastik, som bliver til et produkt, som kan sælges efterfølgende. Vi har lagt meget vægt på, at det er et bæredygtigt projekt. Så har vi lagt vægt på, at det er meget erhvervsorienteret, og derfor så er platformen og pavillonen er designet på sådan en måde, at den faciliterer en masse samspil mellem danske virksomheder og potentielle nye samarbejdspartnere. Vi skal til OL, fordi OL er verdens største begivenhed. Det er her, man ser det fantastiske sport. Det er her, man fejrer succeser som nationer, og det er her, nationer kan vise verden, hvad nationen kan. Også inden for industri og inden for løsninger af forskellige karakterer. Derfor skal vi have en pavillon, fordi der er så mange mennesker, som vil komme ned og observere og se, hvad vi kan.